Dette er Island. Island med sine fosse, og Island med sine heste. En sagaø med dollargrin. En historisk ø, der er på vej ud af museet og på vej til sin anden ungdom. Unge er der nok af. Unge, der søger universitet, og unge, der tager fat på praktiske ting. Der er rundt regnet 150.000 mennesker på Island, og lige ved 60.000 bor i Reykjavik. 2/3 af befolkningen bor i byer. Flugten fra landdistrikterne er en realitet. Det kan give vokseværk, når økonomisk vækst sker i for voldsomme ryg. Og Island har problemer, man ikke sådan kan løbe fra. Fåreavlen er for eksempel ikke så rentabel som før. Øen er ikke længere eremitten i Atlanterhavet, der forsynede sig selv med kød og med klæder. Island bobler af indestængt vulkansk kraft, der en dag er tilbryder gennem jordskorpen, men det er ikke nok at have kogende vand til et æg. De øste kræfter skal tæmmes til mere omfattende brug. Landet kommer for alvor under kultur i disse år. Et nyt net af veje bliver nødvendigt, og til verden hinsides havet kan forbindelsen ikke blive effektiv nok. Havet giver arbejde og føde til 10.000 af islændinge. Fiskehermetik og tørret fisk er trumfer, som Island må spille på i sin handelspolitik. Men hermetikindustrien må fodres med energi, og det er ikke bare pigen her, der bekymrer sig. Kul og olie indførte kraftkilder af dyre poster, som helst skal reduceres. Man må bruge det, der ligger lige for, og tappe den islandske naturs kilder. Gamle elværker og helt moderne stationer fordeler den hvide kraft til husholdning og industri. En skøn dag driver denne gejser måske en turbine, men foreløbig er det fossene, man spænder på Islands vogn. Det kan ikke gå stærkt nok. Elforbruget stiger hurtigere end produktionen. Ved Suk vandsystemet, ca. 75 km fra Reykjavik, byggede Reykjavik Kommune allerede i 35-37 det første kraftværk, Ljósafoss-stationen, for at udnytte vandmasserne, der fra Thingvellir søger mod oceanet. Og i årene 1950-53 blev Nedersukværket ved Írafoss skabt. Og det er dette værks tilblivelse, vi skal kigge lidt nærmere på. Ingeniør Langvad, hvad betyder det meget omtalte Suk-systemet? Floden Suk, den udbygges i 3 anlæg til forskellige tider. Fra Thingvellir og neden for disse 3 anlæg er der 76 meter fald. Og de 3 anlæg hedder Nedre Suk, Ljósafoss, Øvre Suk. Her er vi i luften og flyver op mod Thingvellir her Nedre Suk. Og her er vi over Thingvellir med de skønne fjelde i baggrunden. Dette sted er Øvre Suk, hvor det nye anlæg, det 3. anlæg, skal bygges. Og nu følger vi med flyvemaskinen flodens løb fra Thingvellir og ned igennem en slugt til en lavere liggende sø, Ulfljótsvatn. Hvor stort er faldet her? 22 meter fald bliver der ved Øvre Suk. Kan man se lidt nærmere på det, end vi kan herfra? Ja, vi kan se på kortet igen. Der er Ljósafoss. Her er Nedre Suk. Og Øvre Suk, som skal bygges senere, ligger deroppe ved Thingvellir, som man ser ovenfor.
Kan vi komme det endnu nærmere? Ja, vi kan tage en hovedtegning for Nedre Så kraftanlæg, der vil vise de forskellige anlægsdele, som et sådan anlæg består af. Hvad er det, de viser på planen her? Her er dæmningen, og der er de 3 tilløbsrør, stationen, afløbstunnelen, en hjælpetransporttunnel til stationsrummet, og transportvejen fra dæmningsstedet til afløbstunnelens munding. Det var jo klippegrund, de skulle arbejde i. Men klipper er jo mange ting, specielt i Island. På Island er der vulkanske bjergarter med lava, tuf og basalt. Og det er jo helt andet fjeldart, end der findes i for eksempel i Norge og Sverige med deres granitfjeld. Det har betydet særlige problemer, da det var første gang, at der blev udført underjordiske anlæg i Island. Ljósafoss, det er det gamle anlæg, ikke? Ja, det blev bygget på den traditionelle ældre vis med alt anlæg over jorden, også rørledninger. Her ser man de nedre fasser for floden, og man vil her henne se et hul i jorden, hvor det er en prøvestalle, der blev sprængt for overhovedet at konstatere, om man kunne lave en tunnel. Det er det sorte hul der i midten af. Nu ser vi det nærmere. Ja, man kan jo nok forstå, at de kan arbejde de steder, hvor man kunne færdes nogenlunde tørskoet. Men hvordan tager man fat på arbejdet midt ude i den rivende foss? Først må man dele i 2 dele og lave den ene halvdel af dæmningen færdig først. Man bygger en fangedæmning, og inden for denne fangedæmning, der blev så bygget indtagsbygværket samt bundsluserne. Og så leder man vandet ind igennem bundsluserne. Så byggede man en fangedæmning fra bundslusen over på den anden bred, således at den anden halvdel af elven blev tørlagt. Her ser man den gamle elbund inden for det tørlagte område, bundslusen i baggrunden. Der er indtagsbygværket, og i forgrunden det tørlagte ellag, hvor så den resten af dæmningen blev bygget, overløbsdæmningen og den almindelige dæmning. Når det var færdigt, fjernede man fangedæmningen, og så var hele dæmningen færdig. Ja, nu har vi hørt lidt om de problemer, som både undergrund og foss kunne stille konstruktørerne overfor. Men den tredje faktor, vejret. Klimaet på Sydisland er om vinteren så nogenlunde som i Danmark, men de 2 første vintre i 1950-51 og så videre, de var lidt ondskabsfulde. Der var meget sne og frost og særlig storm. Og det skaber jo sine særlige problemer. Der er de åbenbart i færd med at gå ned i jorden. Hvordan begyndte man arbejdet? Vi begyndte at lave en 22 meters skakt fra terrænet og ned til den fremtidige stationshal. Den blev lavet af 2 omgange. Først et 4x4 meters skakt, som senere blev udvidet til en 10x10 meters skakt. Og når man så kom ned på bunden af skakten, hvad så? Så blev der sprængt 2 længde minegange i hver side af stationsrummet, hvor hvælvingen skulle have sit vederlag. Her ser man det i plan. Skakten og de 2 længdegange. Så udførte vi nogle tværstoller imellem disse 2 længdegange og lod nogle klippepiller blive stående imellem for at understøtte klippetaget. Dette er tværstollerne set i tværsnit sammen med skakten, og i de tværstoller blev så støbt selve hvælvingerne. Er det en af længdestollerne, man går igennem der? Det er den ene længdestolle, som blev udsprængt på ganske sædvanlig mine, ligesom en mine, og der blev lastet med en transportabel tryklufslaster. Her borer man, lader
Og det er så materiale fra disse sprængninger, tipvognen tager ud. Ja, så blev denne lastemaskine lastet de sprængte materialer op i en tipvogn, og tipvognen blev kørt ud i skakten og hejst op med en kran. Hvordan foregår det? Elektrisk eller trykluft, eller hvad arbejder man? Det er med trykluft, selve lastemaskinen, mens kranen er elektrisk. Her går tipvognen til værs. Men nu disse tværstolder, de talte om, og støttepillerne, som de har dernede. Hvad skete der med dem? De blev så sprængt væk, når man havde støbt hvælvingen, og da de var bortsprængt, så støbte man resten af hvælvingen, og så var hele det bærende hvælving færdig. Ja, så har man jo altså taget i orden. Gik det så lettere med resten af det store rum? Det store rum tog vi ud igennem en hjælpetunnel, transporterede alt det sprængmasserne ud. Her ser man stationsrummet fra hjælpetunnelens munding. Næsten en hel kirkesal at se. Ja, den er 17-18 meter bred og 40 meter lang, men desværre fik vi 3 måneder stop på grund af, at fjeldvæggene var dårlige, og de måtte forstærkes med pus med armering i. Hvordan var egentlig bjergets struktur at arbejde i? Ja, her er et profil af afløbstunnelen, og til venstre er der et udpræget basaltparti. Basalten er i sejler. De kan være lodrette og store, og de kan være skæve og små. Men vi traf også andre lag. Det var morænelag, dels tuf og under tiden ren aske. Det var nok så besværligt at bore i. Her ser man basaltsejlerne. I mange mærkelige formationer. Ja, det kan man sige. Hvad i alverden er det for et monstrum? Det er borebilen, der blev brugt til at bore tværsnittet ud for transport fra afløbstunnelen. Den var 65 kvadratmeter i tværsnit, der var cirka 70 borehuller på 4 meters dybde. Det vil sige, at man kunne sprænge 3 meter ud af tunnelen per skift. Således at man på en god arbejdsuge kunne nå 20 meter tunnel. Der var som sagt 70 borehuller i hver tværsnit. Det tog nogen tid med at komme i gang, fordi vi skulle oplære de islandske arbejdere ved hjælp af svenske bjergarbejdere som instruktører. Dernæst var den meget forskelligartede fjeld, gjorde jo, at man ikke altid kunne nå de 3 meter. Og så var der åbenbart også nogle transportproblemer. Til tider kunne vejene være slemme. Det var især om foråret og om vinteren. Vi skulle jo transportere både mennesker og materiel. Og det er sådan en dagligdags ting, at mælken kørte sur. Ja, det var det altså ikke, men det hentede. Og det blev klaret på grund af, at der var så kraftige biler, og chaufførerne er så dygtige, som de er i Island. Ja, det går til synlande, men... Ja, det har været dyr i benzindrift. Til synlande er det gennemmekaniseret alt sammen der. Anlægsarbejdet var fuldt ud mekaniseret. Der var bulldozer, der var gravemaskiner, der var nogle særlige lastemaskiner, skarpspil, og der var store dømter på tipvogne på 4,25 kubikmeter, og de var dieseldrevne. Så havde vi betonkanoner, stenknuseanlæg, sorteranlæg og alt store værksteder. Her er den store gravemaskine, som arbejdede nede i afløbstunnelen. Hvad type boremaskine er det, de arbejder med her? Alt borematerialet var svensk fra Atlas Diesel. Der blev anvendt hårdmetalbor, som virkede udmærket, især i basalten. Og ladningerne her, sprængladningerne? Ja, det var væsentligt med engelsk dynamit. Der ser man altså
systemet af tændsnore og Ja, spejholder. som bliver forbundet og tændt automatisk.